Hej Kenneth, i dag vil vi bevise Pythagoras læresætning. Pythagoras, det er AN plus BN lige med CN. Og vi vil forklare, eller vi vil bevise ud fra den her flotte figur, vi har tegnet. Yes. Med de lige dannede trekanter, vi har 4 af, med et kvadrat ind i midten og et helt kvadrat udenom. Yes. Først vil vi forklare, hvordan vi kan regne arealet af den hele kvadratet ud ved hjælp af sidelængderne. Sidelængden på det her kvadrat, det er a plus b, altså hele den her. Så derfor siger vi a plus b ganget med a plus b. Det er, når man ganger to parenteser sammen, så skal man gange alle variablerne med hinanden. Som en krabbeklo. Så derfor så siger vi a gange a, som er det samme som a i anden. Og så har vi så a gange b, som er ab. Og så siger vi så b gange a, som så også er ab, og derfor har vi 2ab. Og så til sidst så har vi så b gange b, som er b i anden. Og så nu vil vi så forklare det ud fra de 4 trekanter, vi har, og det lille kvadrat. Vi har 4 trekanter, så derfor siger vi først 4. Og måden man finder arealet af en trekant er med en halv gange grund gange højde. Så derfor så siger vi gange en halv gange a gange b. Og 4 gange en halv, det er 2, og ganget med a og b, det vil sige, at vi har altså 2ab. Og så til sidst så vil vi så regne arealet af kvadratet ud, det lille kvadrat, og der er sidelængden c gange, c, så derfor siger vi c gange c, som er det samme som c i anden. Og nu har vi sådan set regnet den ud, så nu vil vi sætte den sammen. Yes. Vi har heroppe a i anden plus b i anden plus 2ab. Og det er jo det samme som de her to samlet. Og der har vi jo så 2ab, og vi har c i anden. Og nu har vi så 2ab på begge sider, så derfor så kan vi slette dem. Og så ender vi altså med en formel, der hedder a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Og derfor har vi så bevist Pythagoras læresætning. Derfor er vi så gode, at vi godt kan finde ud af det, Kenneth. Nu vil vi forklare sinus, cosinus, tangents, som står her. Og det vil vi gøre ved at bruge denne her flotte enhedscirkel og de flotte figurer, vi har herovre. Over til Lærke. Det her, enhedscirklen, den er kendetegnet ved, at radius altid er 1. Det har vi gjort her, det er, at jeg har tegnet cosinus til a, som er den her længde. Og det her, det er så sinus, som er den samme som herhen. Det har jeg så gjort, da jeg har taget den her trekant og tegnet den her. Og det vi ved om den her trekant, det er, at den her er cosinus, det her er sinus, og den her er så 1, fordi det er radius af enhedscirklen. Herhen har jeg har forlænget trekanten, og vi ved, at den her er lige dannet, fordi den her den er 90 grader, den her den er vinkel A, de har samme vinkel, og derfor må B og den her være den samme. Det jeg så gør, det er, at jeg vil finde en skalafaktor. Og det gør jeg nemmest ved at bruge 1, for den kender vi. Og det er så k for skalafaktor, som er lige med c divideret med 1. Det er det samme som c, og derfor ved vi, at vores store trekant er c større end vores lille trekant. Den kan jeg så bruge til at regne sinus og cosinus ud. Først vil jeg tage sinus. For at finde a, så ved vi, at sinus skal ganges med c. Sinus til a gange c, og det er det samme som a, den her. Vi vil gerne isolere c, for det er den her oppe i vores ligning. Så derfor så rykker vi c hen på den anden side og skifter fortegn. Sinus til a er lige med a og c, altså a over c.
Det var så vores sinus, vi har bevist. Nu vil vi så bevise cosinus. Cosinus må så være det samme som cosinus gange c, vores skalafaktor. Cosinus til a gange c. Og det er jo så lig med b. Og så rykker vi så c hen på den side. Det er cosinus til a er lig med b over c. Nu vil vi så forklare tangens. Tangens er lidt anderledes. Den er betegnet herhenne for den stiplede linje, og derfor har vi skiftet de her ud, betegnelserne, fordi nu er det den her, der er 1, da den er hen til enhedscirklen, og så er den her betegnet tangens til a. Og nu vil vi så igen finde en skalafaktor, da den her har en anden størrelse end den her, eller end den her. Skalafaktoren finder vi så ved, at vi kender jo 1, så derfor så siger vi b over 1, som er det samme som b. Derfor ved vi, at den her er b større end den her. For at finde tangens, så vil vi jo så gange den med vores skalafaktor, som er b, og så finder vi jo a, som er herhenne. Og så rykker vi rundt på vores ligning igen, sådan så vi rykker b hen på den her side, så der står tangens til a er lig med a over b. Det var vores sidste ligning, som vi nu har forklaret.